torsdag den 20. marts klokken er 8. Innovationskampen er netop lige begyndt på en række elever på Ejslykkeskolen. Og det første dernede, det er IKEA, som I kan se nede i hjørnet. Det er den gruppe, der arbejder med IKEA. De har fået en udfordring omkring IKEA, som ikke møder de unge. Så har vi OB nede i hjørnet, OB Odense Boldklub, som gerne vil have nogle flere etniske danskere til at være en del af stadionkulturen derude. Endelig har vi Heiko Stumbæk, som er et optikerfirma inde i byen, som designer deres egne briller. Det er en lidt dyrere ende af design og brilleverden. De har heller ikke fat i de unge, og dem vil de gerne have fat i, både som kunder til at kunne komme ind og købe briller, som er lidt dyrere og lidt mere designet, som italiensk design. Og så vil de jo gerne høre, hvad det er for en brille, som de unge synes er spændende at købe. Så det er jo både en designdel og så også marketingsdel. Den er rigtig spændende også. Dem har vi ikke haft ret mange af, den der med at decidere producere design af noget. Så har vi Skattevæsenet, som er Danmarks største virksomhed, jeg lærte jeg i går, med den største omsætning og en af de største antal ansatte også i Danmark. Og de vil også gerne have unge til at vide lidt mere om penge og skat især. En innovationscamp, den hedder en 24-timers camp, og det er fordi, der er 24 timer. De fik den her opgave i morges kl. 8 af de virksomheder, som var der. Og så går der 24 timer til i morgen, og så møder de her virksomheder op igen. Og så er meningen, at man skal kunne fremvise noget, eller helst et produkt, som kan løse eller give et svar på den opgave og udfordring. Briller i dag er jo ikke bare en brille, som man tager på for at kan se klart og tydeligt, men simpelthen fordi man gerne vil skabe et image med den brille, man har. Så derfor skal der være ret mange forskellige slags af modeller i dag. Alle vores briller de bliver udelukkende solgt i vores egne forretninger, så de findes kun i de 5 forretninger, vi har i Danmark på nuværende tidspunkt. Og fremadrettet vil vi gerne prøve at skabe lidt flere forretninger i Danmark, da vi på grund af sygdom har lukket alle vores udenlandske forretninger ned. Der sidder ikke en masse irriterende dippedutter, som er befængt med en lille bitte alarm, der bipper, hvis man går ud af forretningen. Fordi vi har det stadigvæk sådan, at ja, det er muligt, at der smutter en brille i ny og næ, men vi kan godt lide, at vores kunder kan få lov til at selv plukke ned fra hylderne. Vi skal finde et par solbriller og et brille, som vi godt kunne lide og synes var fedt, og så skal vi lægge det ind i et dokument. Så skal vi lave sådan en stor planche med alle mulige forskellige briller, som for eksempel vil give et indblik om, hvordan unge tænker og hvilket design de vil have. Vi er i gang med at lave en skitse til, hvordan vi tænker, at Heiko Stumbæks hjemmeside kunne se ud. Fordi lige nu så er designet lidt kedeligt, og der er ikke særlig meget, du kan finde på den. På Heikos side lige i øjeblikket, så er der kun få briller, man kan se. For eksempel er kun 5 til herrer og 5 til damer. Og så havde vi kunne sætte dem sådan i en kategori, på grund af, at deres, altså Heikos butik, de er mere til dem plus 35. Hvis vi skulle kunne siden op med jeg synes, at de briller, vi har valgt, det er mange sådan nogle kantede nogen. Ja, vi er nået sådan rimelig langt, vil jeg sige. Vi mangler lige en PowerPoint, og ellers så er det nogenlunde det. Og så har vi begrænset vores forslag lidt, så ja, vi har valgt de bedste. Blandt andet en idé om at vælge et andet brand også til Heiko Stumbæk, et lidt billigere brand. Så det ikke hedder Heiko by Heiko, men Heiko by Heiko Junior for eksempel. Så på den måde så bliver det lidt et andet mærke, og vil ikke ødelægge eksklusiviteten forbundet med Heiko by Heiko. Så ellers fokuseret meget på de sociale medier og sådan noget, fordi det er jo meget der, de unge de befinder sig. Facebook og Twitter og sådan noget. No pressure, no pressure, no pressure. You are
De har kæmpet en brav kamp, synes jeg, i 24 timer. De har leveret et super godt produkt. Nogle selvfølgelig med større engagement end andre, fordi det er super svært at stå og være på, når man er 14 år gammel. Jeg er dybt imponeret over, hvad de unge mennesker de har præsteret. Jeg synes, de har været fantastisk dygtige til at tænke ud af boksen. Og de er kommet med nogle ret gode tanker, som Heiko og jeg helt klart vil arbejde videre på. Så summa summarum, så har det været en super spændende oplevelse.